Hej folkens! Hej folkens! Velkommen til en adventure map! Yes, på og Robin Samse, og I kan se allerede nu, at det ser en lille smule anderledes ud. Ja, det er en lille smule anderledes end normalt. Det er fordi, det er en single player map. Det er en adventure map, der ikke er til to spillere. Og normalt har vi altid bare set, hvis nu så en single player map, så har vi altid bare tænkt, meh, det kan vi ikke spille. Men nu bor vi jo sammen, så kom vi i tanke om, hey, vi kunne faktisk bare sidde ved siden af hinanden, og så havde vi faktisk webcam på og det hele. Så tænkte vi, det lyder bare som en meget god idé. Jamen, jeg tænkte også, det passer da meget fint, så det her er en single player adventure map, hvor vi to kommer til at spille den med facecam. Yes. Og jeg har ikke fået glattet mit hår, så jeg ser sikkert rigt, rigtig fjollet ud lige nu. Ah, det er ikke slemt. Ah, okay. Du ser sød. Åh, men tak, sød. Og jeg ser rigtig fjollet ud med et lyserødt headset, det ved jeg. Det er klassisk. Det er fordi, det andet headset, jeg har, der kan jeg ikke høre, hvad Sami siger, så... Yes. Jeg bliver nødt til at bruge det her. Men den her map her, det er en rigtig underlig map, der pretty much handler om at med drømme og sove og sådan noget. Og fordi at den hedder asleep, så betyder det, at vi skal være stille, så... Jeg kan ikke fordrage, når mennesker tyser på hinanden. Det der, når nogen sidder og tyser, og så begynder folk at tyse på dem, der tyser. Det er noget af det mest irriterende at høre på. Der er ikke nu værre med det der. Det starter godt ud, det her, kan jeg fornemme. Vi skal nok prøve at skifte til at spille undervejs. Lige nu er det mig, der har hænderne på tastaturet. Men så det skal se, være... her har vi mappens navn. Men det skal være en ret kort adventure map. Det skal være en ret kort adventure map. Så derfor vi tænker, at vi lige godt kan lide. Vi kan godt prøve at give det lige nu for sig. Click me to start. It's not how to click. What? Har jeg allerede... Den er broken, søsk. Har jeg lige ruined adventure map? Søsk! Nå, det var den video. Tak for, at I så med, folk. Tak for, at I så med, folk. Det var rigtig fint. What? Er det den der røde knap, vi skal trykke på, eller hvad? Jeg tror, det har blevet et mareridt, søsk. Hvorfor var jeg også i creative? Det er fordi, det nok ikke er meningen, du propper det ind i singleplayer Minecraft, men propper det ind på en Minecraft-server, og derfor så er du ikke admin, når du kommer ind. 2 sekunder, folkens. Jeg fikser lige det her. Sådan her, nu kører den på en server i stedet for. Jeg tror, det er bedre. Lad os prøve at se her. Click me to start. Klik. Ja, det virker. Why so dangerous? Er der monster under vores seng? Wait a second. Vi har et texture pack på. Hey, der er baggrundsmusik. It's getting late. Jeg skal måske gå i seng. Ej, hvor sejt. Der er sådan stole og sådan noget. Ej, det er sådan hyggeligt med sådan en lille træhus. Og så der er stole og køkken. Ej, hvor cute. Skal vi ikke se, hvordan køleskabet skal? Ovnen er låst. Vi kan ikke åbne køleskabet. Jeg tror også, køleskabet er låst. Vi må ikke spise noget. Nej, der er en sofa. Ej, det er en flot sofa. Jeg kan lide, at I faktisk kan sidde på sofaen. Det er faktisk lidt nuttet. Og så er der også et tv. Nej, det er faktisk en rigtig pæn måde at lave tv på. Hvorfor har jeg ikke tænkt på det på den måde? Det er fordi, det er armor stands, de bruger. Så det kan du ikke rigtig gøre sådan en normal Minecraft. Som okay. Sådan. Jo, det kan du, men det kræver lidt command blocks og sådan noget. Er der meget kreativ måde at lave mega, tv på? Det er mega fedt. Ej, hvor er det et fint hus. Hvad har vi her? Der har vi en... er det en computer eller sådan noget? Ja, det må det være. Det må være en computer. Ja, det må det være. Og så har vi lidt lys og noget rustning. Ej, hvor hyggeligt. Og vi kan ikke gå udenfor, for der er mørkt. Der er meget mørkt. Og ja, det er nat. Det er nat. Lol, lidt gammelt ur. Wow. Ej, hvor cute. Ej, hvor kawaii. Og planter indenfor. Ej, det er virkelig pænt. Vi har et sted, vi godt kan komme ud og ligner det. Der var seng. Hvad skete der? Asleep. Vi sover. Hvad havde du spyttet på mig? What? Attention! All staff report to control center immediately! Okay, så alle... Hvor er vi henne? Jeg tror, vi skal ud, hvis vi skal skynde os. Okay, vi skynder os! Oh nej! Skynd dig! What? Okay, oh nej! Den vej! Den grøn stribe! You! I need to work on my computer! Oh nej! Hvorfor har vi et arbejde? Nu er vi office workers, ligner det! Kan vi trykke på musen? Hvad er min computer? Hvor er din computer, søs? Hvor er din computer? Er det den der lyser grøn der? Det er den herovre. Det må det næsten være. Jamen, vi arbejder i fuld fart. Fordi sådan lyder det, når man trykker på tastaturet.
Det er en god drøm. Meteor! Nej! Der er rødt udenfor, så skal... Åh nej, svisk! Der kommer meteor! Nå, wow, kommer, der kommer faktisk meteor! Åh, okay, det der har jeg aldrig nogensinde set før! Ej, sejt! Er faktisk virkelig pænt! Åh oh, nej! Nej, søst, no, no, det rammer! Jeg tror, vi skal ud hurtigt! Vi skal skynde os! Vi skal skynde escape! Hurtigt, hurtigt! Vi skal væk, vi skal væk! No! Åh oh, nej! Tryk på knappen! Jeg tror... Preparing to launch! Hvor er vi ikke rejse? Var vi ikke office workers lige for 2 sekunder siden? Hvor er vi henne? Åh, oh, slap lige væk! Vi er i rummet, så... Åh, jeg tror vi... RIP? Der røg vores hjem. Okay. RIP? Ja? Yeah. Synes vi bliver nødt til at skynde os og kontakte jorden? Vi skal skynde os! Hvorfor er der så mange knapper? Nej! Jeg ved ikke, hvordan kontrolpanelet fungerer! Hvordan? Hvorfor er der redstone? Lidt malplaceret måske. Communication center, docking station. Okay, kommunikationscenter. Det lyder nok rigtigt. Oh. Alle de okay. Klapper, søske. Hello, er der nogen? Hallo, jeg er her. Kom du væk fra spacecraften? Ja, yeah, please send hjælp. We are on it. Åh, oh, jorden kommer ind. Jorden kommer og redder os. For som var sådan en kæmpe planet, jorden der bare flyver over og redder det hele. Ja, mand. For sådan en jorden der bare flyver sådan, ui. What's happening? Åh, oh, hvad skete der nu? Det er jorden der redder os. Hey. What? Jeg skal få musik. Hvad? Hvis du lander på gulvet, så vinder du. Nu spænd hjulet, Robserop. Er vi på et gameshow? Var det en joke? Hvorfor er vi på et gameshow? I'm so confused. Så sidder I alle sammen bare der. Okay, hvis vi lander på gulvet, så vinder vi. Nå, men lad os da prøve så. Skal prøve? Spin the wheel. I was excited. Kom nu, kom nu, kom nu. Kom nu, kom nu, kom nu. Yeah, you just won $1,000,000! Sådan, ja! Oh, yes! Ej, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, altså. Hey, nu kan du spille for dobbelt eller ingenting. Har du lyst til at spille? Nej, $1,000,000! Nej, jeg vil ikke spille! Vi vil... Hvad? Du har 3 døre. En har 20 millioner bagved, 2 millioner bagved sig. De andre har ikke noget. Hvad skal vi vælge, hvis vi bliver nødt til at blive enige? Åh, oh, nej. Fisk. Fisk, forestil dig TF2 er. Hvad vil du gøre der? Jeg vil bare løbe blindt ind i en af dem. Men nu skal vi jo tænke os om. Fordi TF2 var det bare random. hvad skal vi vælge, søske? Lad os prøve den første. Hint, it's not that one. No. What? Okay. It's not that one. Okay. No, okay. Congratulations, you won $2,000,000. Åh, hvor var det hele? Hvad så, noobs? I har ikke vundet noget, hva'? Aha, aha. På så lidt penge, I har. Aha, aha, get rigt. Hvem var lige, der vandt? Nu sover vi igen. Hvor er alle vores penge henne? Jeg vil gerne have de der millioner. Nej, er der 2 millioner dollar? Det var sgu da. Så kan jeg få en Tesla. Der er din Tesla. Once upon a time, Gizmo the pig sat in front of a random castle in the middle of a mountain range. Gizmo, I wish I was a unicorn. Okay. Suddenly, a giant appeared out of nowhere. Det gjorde der i hvert fald. Ja, lige om muligt kom. Det er forresten fortælleren, der fortæller historien. The meteor of truth will make a wish come true. Look up. Ah! Okay, hvad skete der der? Did it die? Men, hvad var der grisen? Meanwhile, at the opposite end of the mountain range. Oh, det har godt nok noget af mis ra- What? Nej! Hvorfor eksploderede det? What? And now back to a regularly scheduled program. The Wicked Witch of the Sound turned the castle into sponge. Val! Okay, Val! What? Jeg tror ikke, det var... Oh, det blev faktisk til svampe, bogstaveligt talt. But then she was killed by a squid. What? Det er for nonsense! Then cows rained from the castle. And an extra sheep... Now back to Gizmo, he followed Supreme and became a unicorn. Åh, oh, jeg blev en unicorn! Sådan, Gizmo, du blev sådan en hjerne! Så der skyder regnbuer. Awww. Sally was killed by a flying squid. Nej! Jeg skulle lige til at lave et hjerte med hænderne, for det var så sødt! The end. Hvad er det her for det? Det var den underligste historie, jeg nogensinde har hørt. Ja, det var det!
Hvad? I'm all my what? I am so confused. Hey. Hey, vi er med. Det her kender jeg. Det her kender vi godt til. Det er nok til tid, til vi kommer hjem. Åh oh, nej, en creeper. Åh oh, nej. Det her, det minder mig om rigtig klassisk Minecraft-ekspedition, det her nu. The tracks blew up. I have no way out. Åh oh, nej. Nu kan vi ikke komme ud. Åh, oh, der er noget der. Hey, hvad er den underlige blok? Måske kan vi falde ned. Og det kunne vi. Wait, I'm alive? Wow. Cool cave. Cool cave. Ja, det er en meget fin cave. Skal vi prøve at fortsætte? So many ores. I can come, but I can come back later. I have to get out of here. Yes, hvordan vi skal ud herfra. Ja, ja, det kan man ikke komme. Nej. Den dumme. Nå, I see. You tried to swim. Nå, du skal hoppe på flagermusene. Ah, godt tænkt. Jeg har fuldstændig overset den ting. Sådan. That's what? Cool. A dead end? Hvordan kommer jeg ud herfra? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål. Man kan håbe det. Nå. Ah, det var ikke lige sådan, som det var mening. Hey, der. Der er en knap. Det var faktisk ret godt skjult, må jeg indrømme. Hvad er det? Åh! Åh, hvor sejt! I'm rich! Er vi rig! Er vi rig! Nej! Who dares to enter my lair? Looks like I have to take care of you, mwahaha! Nej, det var en åben slutning. Det var det sted. What is happening? Hey there, welcome to the pig cave! Here's some token for the games! Vi er en arcade! Hvor nice! Mange tak! Hvor fint! Hvad skal vi bruge? Lad os bruge Pac-Man! Der er Pac-Man. Vi skal bruge Pac-Man. Jeg Kaster tror ikke, du bare skal smide mønten. Kan man ikke lægge den? Hvordan smider man sådan en mønt på den? Er det det? Hvordan? Og du kan ikke placere den nogen steder? Næh. Jeg vil gerne spille Pac-Man, søsken! Jeg vil også gerne spille Pac-Man, det er sejt! Pac-Man, Hey! Den tog manden! What? Nej, hvad? Vi er Pac-Man, ej, hvor sejt! Vi er inde i Pac-Man-spillet! Ej, hvor fedt! Waka. Nej. Er det ikke den røde, der er mest aggressiv? Gå med dig. Det er ligesom slender. Ej, hvor nederen. Jeg kan ikke engang få lov til at gøre noget. Hvor er det sejt, vi er inde i spillet. Nej. Det var så, vi har ikke set den orange og blå endnu, og de er der jo også et sted. Den appeared bare sådan helt tilfældig. Ja, den kom bare ud af ingenting. Ej, hvor er det sejt det her. Ej, hvor sejt det her. Det er mega fedt. Altså, det er virkelig sejt. Hvad er det? Igen en af de her maps, hvor man også bare tænker, hvad var der galt med dem, da de lavede mappen? Den er så random. Det er helt sindssygt, det er fedt. Men hold op, hvor er den sejt. Nej, de er alle sammen F. Nej, nej. Alle sammen, nej. Nej. Lol. Vi kan prøve igen. Hvor er de der power pills? Så synes jeg rigtig, vi skal spise spøgelserne. Du ved, vi er... Nej! Kom med dig, Pinky. Jeg tænker også, hvor bliver de her? Ej, hvor er det så sejt, det her, søske. Det er meget sejt, at vi spiller Pac-Man, bogstaveligt talt. Jamen, vi er bogstaveligt talt ind i Pac-Man-spillet. Altså, jeg vil sige, det passer meget godt til at falde i søvn, det her. Nej, au. Fik vi nogensinde nævnt, at den her adventure skulle være meget random? Det skulle handle om, at man sover, og man drømmer alt det her. Og jeg vil sige, indtil videre ligner det her også bare noget, man drømmer. Det ligner noget, man sagtens skulle drømme. Nej. Hvor mangler vi de sidste? Hvor er det sidste? Hey, der var en der. Der nej, au, au, nej. Au, au. You can do it, søske. You can do it. Waka. Game over. Nej, vi klarede det jo. Hvor nuttet. Wow, det var så underligt. Ja, det jeg er enig. Jeg tror, du hellere må tage et kig på det spil. Oh no, not again. Det gik lige ud over Clerk. No!
blev han lige suget ind i Pac-Man. Stakkels Clerk. Ja, hvad? Han har ikke gjort noget, han blev bare suget ind i Pac-Man-spillet. Rest in spare ribs, Clerk. Jeg kan sådan, jeg må hellere tage et kig på spillet. Åh! Oh! Ildebrand på 8th Street! Alle firemen report to the garage! Oh no! Oh no, oh no! Vi er brandmænd, søsken! Åh oh, nej, søs, der er ild! Ind i døren, ind i døren! Ind. Det går da fint med sådan en lille dør til bilen. Hvordan har de lavet det? Hvordan laver de det? Ej, hvor er det så sjovt! Åh nej! Oh. Der er ild! Der, var en der er en mand, som der er trapped derinde! Åh oh, nej! Hvor er ildet? Jeg redder ham! Vi skal op til det. Åh nej, vi skal op og redde en. Åh nej, vi skynder os. Op ad trapperne. Op ad trapperne, søske. Op ad trapperne, skynder. Op ad trapperne. Vi bliver nødt til at redde manden, der er ved at blive slået ild i. Det bliver blevet slået ild. Nej, åh nej, jeg kommer og redder dig. Han er hjørnet. Det siger de sådan. Ja, du kan få papir. Please, red mig. Frygt dig, jeg er her. Du skal nødt til at hoppe. Der er en trampolin. Skynd dig. Hvordan kan han hoppe dig? Det hele er i stykker. Okay. Kan du gøre det, siger de sådan... What? Wow, han kan parkour! Hold da op, mand! Hvorfor skulle du overhovedet have hjælp til at blive reddet? Yay! Nu er det din tur! Woo! Har alle klaret det? Ja, selvfølgelig! Look out! Det skal nok blive... No! Alle døde, RIP. Det var noget af en sad story, det der. Alle døde, RIP. Christmas Fair Rips, bukserne i tal. Hey. Det er de pilot, der snakker. Vi kommer snart til din destination. Nå! Jo, jeg har brug for at gå på toilettet. Okay. Nå, for fint. Vi skal på toilettet, svisk. Uha, ej, det kan vi ikke gå over på. Ej, hvis der er noget af det værste, jeg hader, det er, når man skal på toilettet i et fly, fordi det ryster så meget. Ja, det? Ja. Det er virkelig forfærdeligt. Og så samtidig med, det også bare mega nederen, hvis man, når der bare køer os. Det er noget af toilettet. Jeg tror, det er drengetoilet. Jeg godt nok meget, du tisser, synes jeg. Hold da op, vi skal tisse meget. What? Kaptajn, hvad sker der? Kaptajn, hvorfor er der ikke en ko, der eksploderer? Og hvorfor er alle blevet kører? Hvorfor er de piloter, der også kører? Ja, jeg siger også, Hvordan styrer vi flyet? Hvis... What? Nej, det kommer til... Okay, jeg hopper! Nej, jeg hopper ikke! Nej! Okay, det kan... What? Hvad er det kørende? Smash, vi falder! Vi er på skyer! What? Jeg tror, vi er på skyer! Lol! Hvor sej! Og hvis det er moonjumping! NEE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 
Jeg kan godt, du spytter bare mega meget på mig, din skid. Nej! Jeg synes ikke, du klarer det så godt, søs. Så prøver du lige. Okay. Åh, så får jeg lov til at prøve din nyttigste tuber. Jeg glemmer helt, hvor knapperne er. Bare vent, du kommer ikke til at du kommer til bare sådan at falde. Nej. Se. Nej, jeg hoppede! Men du hoppede ikke tidligt nok. Du hoppede for sent. Jeg gør det nu sådan, at jeg kan ikke finde ud af det svisk. Jeg kan godt finde ud af det. Ja. Du hopper nemlig ikke. Du hopper ikke, før du ryger ud over kanten. Okay. Ej, hvor er det mega lame. Ej, hvor er det pinligt, vi ikke engang kan gøre vores drøm færdig. I Samis drømme hopper hun fra sky til sky og falder ned hver eneste gang. Det er godt nok nogle kedelige drømme, jeg har, kan jeg fornemme. Jeg tænker bare, om du ikke skal gå over på enden af skyen-agtigt. Okay, det kan man også godt. Seje. Nu falder du. Oh, ja. Wow, du faldt ikke? Gizmo? Åh, det er den! Stay in school, kid! Mange tak. Ja. Nej! No, Gizmo! Gizmo! Du er så sød! Wow, det var et underligt... Et nightmare! Det var da ikke et nightmare. Nej! Vi havde lige Gizmo, der lige kom med life lesson, at altså, man skal stay in school. Så vi siger, det var et nightmare. Thank God, it's over. Lad mig ved med, det er ikke over. Det er ikke over, det der. Jeg er rimelig sikker på... No!
Jeg er rimelig sikker på, at vores hus ikke havde det fælde. Ja, det er jeg også rimelig sikker på, at vores hus ikke havde. Oh. Hvor er vi henne nu? Det ligner, vi er råd i helvede nu. Vi er i netter. Hvad laver vi dog netter her? Ja, det gad jeg også rigtig godt at vide. Hvor skal vi? Der er noget derovre. Ligner det? Nej, jo måske. What? Nej, hvad er det? Det er Moltres! Jeg tænker med, det ligner den der, den der angreb, som Charizard laver på Pokemon. Ja, ja, ja. Fireblast. Ja, nemlig. Oh no, no, det, nej. Du har rustninger, hvis du kan gøre noget. Det er nightmare. Dræb den, før den ligger af, ikke? Skrid med dig. Kill it. Oh, du har også et sværere. Okay, jeg tror, buen af pil er bedre. Du kan godt dræbe den, Sviske. Oh nej. I believe in you. Nej. Oh nej, der smider minions. Der kommer små Marits minions. Nej. Igen. Det er godt, vi drømmer, for så er vi jo døde. Ja, præcis. Så har man alle de forsøg, man vil have. Alle de forsøg, man har. What? Wow. Ro på. En Kreossi. Så Kreossi, det er nightmare. Det er mareridtet. Det er et mareridt. Oh. Hvad, er det mig? What? Nej, det er den, der skyder dem. Nå, du har skyder mig væk. Ah, du er slet dødsisk. Dø med dig, Marit! Dø! Ed, mit svær! No! Igen! Ej, det er så dejligt at være i en drøm, så var de der uendelige forsøg der. Wow! Okay, det der tror jeg, du skal være lidt langt væk. Jeg har aldrig sådan hørt, du ikke må lege med ilden. Det tror jeg aldrig, Marit har hørt om. Vi har brug for Gizmo til at redde verden! Gizmo kommer og redder dagen! Gizmo er den fedeste unicorn, jeg nogensinde har set i et spil. Den fedeste. Han var altså sød. Stay in school, kids. Ja, stay in school. Vi fik ham! Vi klarer mareridtet! Har vi så gode drøm fra nu, ja? Hvor går vi hen nu? Hvad sker der nu? Look, the bridge is rebuilding. Nu kan vi gå videre herfra. Bare vent. Ej, hvad sej, den bygger sig selv. Hvor er du sød. De der lydeffekter. Ja, den ligner i hvert fald en rigtig vej. Ja, det synes jeg også. Den der vej ser rigtig ud. Der er noget derovre, og det skinner blot, det ser pænt ud. Wow, det ser sejt ud, den ild der. Ej, det ser vildt flot ud. Hvad er det her for et sted? Det ser... Det der var så klaustrofobisk. Wow, det var insane. Hvad siger du ikke? Men var det en drøm? Nej! Ja, sikkert nok. Det var nok en drøm. Probably. Ja, du har nok ret. Men, eller måske, så drømmer du stadig, tror jeg. Nej, ikke igen! Eller måske, sover du stadigvæk. Asleep, som i sover. Det var det. Ej, hold op, det var en fed adventure map, vil jeg sige. Ej, det var sjovt. Det var en rimelig fed adventure map der. Jeg har aldrig nogensinde prøvet noget så underligt i Minecraft før. Nej, jeg tror også, det her er en af de mest underligste adventure maps, vi nogensinde har prøvet. Men hold op, hvor var den fed. Den er i hvert fald opretholdt de forventninger, jeg havde til en adventure map her. Ja. Hold da op, hvor en mærkelig adventure map. Den der var en 10 ud af 10. Den der skal opleves. Den var virkelig, virkelig fed. Den var ret fed, den her. Ej, det var sjovt. Den var rigtig, rigtig sej. Den var virkelig, virkelig sej. Thank you, thanks for playing. Ja. Ej, det var helt vildt sej, det der. Det var virkelig sjovt. Asleep. Der var fint. Hvor sejt. Jeg gidsper dig ikke. Der er nogen, der har brugt så lang tid på at lave den her bane her. Ja. Det er bare så tydeligt, at den har taget lang tid at lave. Ej, men hold op, hvor er den fed. Den var monsterfed. Jeg vil håbe så meget på, at vi kan finde nogle flere sådan nogle her i fremtiden. Ja, eller stil her. Jeg kan rigtig godt lide de her oplevelses-adventure maps. Ja, de er mega seje. Ja, det vil lide. Ej, det skal vi skal håbe, at vi kan finde mere sådan noget her i fremtiden. Fordi den var altså monsterfed, den her. Ja. Jeg hader lidt, at det er lidt nederen at skulle sige rigtig, rigtig mange tak, folkens, for at I så med i den her map. Og ved I hvad, hvis I synes, det her var en af de mest mærkelige maps nogensinde,
så er der et link i bunden til, at I kan prøve den. Men I kan også godt lægge et like, hvis I også synes, det var en rigtig, rigtig god. Og især også lægge et like, hvis I også vil se flere af de her fjollede videoer. Og generelt også skrive i kommentarerne, hvis der er nogle adventure map, I synes, vi skal prøve. Ja, fordi så skal vi nok prøve at se, om vi kan finde dem og kigge på dem. Yes. Så ved I hvad, jeg tror ikke, der er så meget mere andet, end vi siger en rigtig, rigtig mange tak for, at I sad og så med, folkens. Det var rigtig, rigtig hyggeligt. Det var det. Og det var rigtig, rigtig sjovt at spille den her map her. Den var godt nok underlig. Det var virkelig en 10 ud af 10. Hold op, hvor var den tilfældig. Det var en af de mest mærkelige match, jeg nogensinde har prøvet. Enig. Ej, det var sjov. Så ja, folkens, vi vil sige rigtig, rigtig mange tak for at så med. Og ja, bye bye. Bye.